hvad kan man gøre for at blive integreret? Lære sproget og så komme ud af busken, altså komme ud og være blandt danskere. Det er nemmere sagt end gjort. Den bedste måde at blive integreret på er vel at prøve at leve med den kultur, som er i Danmark. Så må man jo ligesom forstå det lands kultur. Jamen, selvfølgelig skal man jo ikke glemme sig selv, men derfor, jeg tror på, at det er vigtigt, at man ligesom forstår, hvad der foregår i det land, man vil bo i. Kom ud. Altså det er selvfølgelig ikke så nemt, men i hvert fald ikke bare sidde inde i en lejlighed og gemme sig. Jeg tror, jeg ville have svært ved det selv at flytte til et andet land og være åben nok og modtagelig nok for de indtryk, der vil komme. Jeg som person er slet ikke til at sammenligne med nogle af de andre tyrkere, eller kurder, eller pakistanere jo. Og det gælder også alle de andre. De er hver især individer. Det er jo altid svært at komme til en ny kultur. Det er svært at møde andre mennesker, hvis man ikke selv er utrolig åben. Og det er nok svært at være, i hvert fald hvis man ikke kan sproget og forstå, hvad folk siger. Man ser på dem som om en flok, og det er der problemet opstår, synes jeg. Man kan se hver enkelt individ og tage dem, som det nu er, for ligesom at forstå dem. Flokdyr, tanken. Det er der går galt, synes jeg.